Det sted, vi støder på ordet, begrebet diakoni og henter inspiration fra, det er fra Nytestamentet. Der er masser af god, gedigen bibelstof og tekst, som i øvrigt, på tværs af hvad man i øvrigt ellers måtte mene teologisk, er svært at komme udenom, er ret entydigt, at man skal være der, hvor der er folk, som trænger. Hvis kristendom betyder noget for en, så kan man ikke undsige sig, at det diakonale arbejde er en del af det, som vi må kaste os over. Og det kan vi gøre på mange måder. Det er ikke alle, der skal gøre det samme, men vi skal have et fokusfelt og et blik for vigtigheden af at skabe nogle strukturer for de mennesker, hvis liv ikke rigtig hænger sammen. Ja, det er rigtigt, kristendom kan ikke tage patent på næstekærligheden, fordi det er der også andre religioner snakker om. Kristendom kunne tage patent på fjendekærligheden. Og det betyder jo også for eksempel, at det blik, som vi må bidrage med i diakonal af verden, rækker ud over bare alt det, der har med vennerne at gøre. Og derfor bliver det selvfølgelig også en opgave for os at skabe struktur, også for fjenderne. Altså for dem, som ikke bare automatisk hører til. Og jeg kunne jo bare hoppe over, hvor Gert er aller lavest, og så sige, at der ikke noget med, at Jesus han i stedet siger, at det du gør mod en af mine mindste, det gør du virkelig også mod mig. Og dermed er banen jo kridtet op. Vi skal tage os af de fattige, og de fremmede, ikke? Og de forfulgte, og så videre, så videre. Altså alt sammen noget, der er Jesu ord bag, og det er det, som diakonien så ligesom prøver at operationalisere. Hvis jeg havde muligheden for at fordele den kirkelige økonomi, og det var bare mig, der skulle gøre det, så ville tingene da komme til at se anderledes ud. Og jeg ville selvfølgelig synes, det var til det bedre. Der er sikkert nogen, der ville synes, det er stik modsatte. Vi har jo et velfungerende, på mange måder i hvert fald, velfungerende velfærdssystem. Men hvis der ikke hele tiden er nogen, som insisterer, sådan også på udsatheden, og det aller værste afskygning af det, at her i ligger også en meget vigtig opgave. Jeg plejer at sige det på den måde, at diakoni er at have mod til at se verden, som den er. Det må vi hele tiden husk på, at vi skal være dygtige og have mod til at se, at verden er, som den er. Men vi skal også huske på, at vi altid ser mere end det, vi ser. Og det handler om, at meget hurtigt så putter vi folk i kasser. Her har vi misbrugeren, her har vi den diagnose og alt muligt andet. Men vi har først og fremmest med et gudsbarn at gøre. Altså et medmenneske at gøre. Og det er jo det, bag det møde, ved et hvert møde, der møder man også en flig af vor Herre. Man møder også en flig af sig selv. Derfor bliver det så afgørende og så vigtigt. Og det er det, diakonien kan være med til at bidrage med. Og så er det klart, at diakonien klarer jo ikke alt. Altså, vi har også brug for, at der tænkes i gode politiske systemer og ordninger og så videre og så videre. Dygtige uddannelser og så videre og så videre. Diakonien har en stemme, som er vigtig hele tiden at få talt ind i den verden, som vi er en del af. Fordi der i ligger i virkeligheden også alt det andet, som kirken repræsenterer, nemlig forkyndelsen og missionen og det hele. Ikke? At hvis vi kan operationalisere og konkretisere og bringe Guds egen fortælling i spil ved at være og skabe møder og relationer og så videre, så videre, så videre. Jamen så tror jeg da også, at så er vi også med til at vise en flig af det, Gud synes, vi skal.